her har vi gjort vores program noget mere udfordrende, fordi at der er mange flere forhindringer inde på banen på samme tid. Og det har vi gjort ved at lave forhindringerne om til kloner. Så det prøver vi lige at kigge på en gang, hvordan vi har gjort det. Der hvor vi skal kigge, det er sådan set bare på den her forhindring sprite hernede. Fordi der har vi lavet det script om til et klonscript i stedet for. Og hvis du er lidt i tvivl om, hvordan at man laver kloner, så kan du finde et koncept om det inde i kodekassen, så du kan se, hvordan kloner virker. Men det handler om her, det er, at vi starter med at skjule den oprindelige forhindring, skjule spriten, og så sætter vi gang i klonproduktionen her, og det bliver bare ved med at køre, hvor jeg opretter en klon af mig selv hver 0,8 sekunder her. Det er hastigheden, hvor med der kommer nye kloner ind på banen. Og så programmerer jeg hver forhindring, hvad skal der ske, og det er sådan set bare nøjagtigt det samme script, som var knyttet til forhindringen, da vi ikke havde kloner. Det er det, der er sat ind her. Vi skal bare lige sørge for, at når klonerne starter, så skal de selvfølgelig vises. Vi vælger kostyme mellem 1 og 3 tilfældigt. Vi placerer vores klon inde i højre side af skærmen herover, og så har vi loopet, der bliver ved med at blive gentaget, indtil at klonens eksposition bliver mindre end -235, altså helt herover i venstre side. Der bliver ved med at ændre x med -7, og så sørger vi selvfølgelig for at slette klonen til sidst. Og du kan jo selv eksperimentere med for eksempel tallet heroppe, hvor ofte der skal komme forhindringer ind, og hvor hurtigt de skal bevæge sig hen over skærmen. God fornøjelse med det.